Ja, nu prøver jeg igen en gang til, og det er med Netstor-appen. Jeg har også prøvet med SmartLife-appen og med alle mulige. Hvorfor vil det nu ikke? Vi starter. Jeg har haft nulstille støvsugeren. Smart living from now on. Hello, owner. Og nu begynder den. Tilføj. X600 Pro Wi-Fi plus Bluetooth. Næste trin. Og skal lige have den ind og køre på Wi-Fi'en. Næste trin. Starting Wi-Fi connection. Please wait. En parne. Og så sker der ikke mere. Og det er ligegyldigt, hvad man bruger. SmartLife, Netstor og hvilken en af dem man tager fat i, så når den dertil og ikke længere. Og den 15.11. der bliver der sendt alt ud til både Facebook, alle steder, hvor de kan komme i forbindelse med det.